Det der er Nikolaj Eskildsen. Han bor på Lokesvej 94. Han har en far, der hedder John, og en mor, der hedder Tove, og 2 storebrødre, der hedder Kim og Steffen. I fritiden bruger han bruger fritiden på at spille fodbold og være sammen med vennerne. Det er Frederik Ulbæk. Han bor på Hasselvinge 17, og hans far hedder Stig, og hans mor hedder Pia, og hans storebror hedder Victor. Han får fritiden til at gå med at være sammen med venner og lave lektier. Det her er Thomas Børsting Pedersen fra Odense. Thomas bor i et stort hus, gård, med et udendørs bad. Han bor sammen med sine forældre og sin storebror. Og så har han også en store søster, som ikke er hjemmeboende. Thomas i sin fritid spiller fodbold for Kraverne i Odense. Og Thomas bliver meget sur, når man siger, at han kommer fra Roslev. Jeg skal fortælle lidt om Mikkel Musgaard. Mikkel Musgaard bor i et svensk inspireret træhus i Hvidbjerg, sammen med hans mor, far og storebror. Og så har han også en større storebror, som der bor i Aarhus. I sin fritid kan Musgaard godt lide at spille volleyball. Og hans yndlingsvolleyballteam er Bedsted KFUM. Yes. Her har vi Frederikke Bøger. Hun er 16 år gammel og bor på Nordhavnevej i Skive. Hun ligger tæt ved havnen, så det vil sige dejligt tæt på Skive Festival. Hendes far hedder Niels, og hendes mor hedder Charlotte. Frederikke har 2 ældre brødre, Rasmus og Emil. I fritiden så går Frederikke bare lidt derhjemme og tuller lidt med hendes venner og hendes familie og laver nogle lektier og hygger med hunden og får i gang imellem Mokai. Det er ikke mange, det er blevet til endnu, men så er det godt, der snart er fredagscafé. Det er Karoline Nørgaard Thomsen. Hun er 16 år gammel og bor på Marienlystvej ude i Resen. Hun har en far, der hedder Anders, og en mor, der hedder Tina. Og så har hun en storbror, der hedder Jonas, og en halvstorbror, der hedder Mathias. I hendes fritid der kan hun godt lide at spille fodbold. Hun elsker fodbold, og hun elsker. Goddag, det her det er Andreas Christensen. Går på Handelsskolen 1 INA. Hans mor og far det er Jesper og Lene. Storebror der hedder Christian. Til efternavn hedder de Christensen. Og de bor ude i Hem, hvor vi desuden også går til fodbold sammen. Og starter snart til håndbold. Andreas og jeg har også gået på Skivehus. Og han har taget et år på efterskole på Lego. Og er nu endt her, som skal være her i 3 år. Ja. Vel. Kasper Pihl Madum, 17 år gammel. Han bor i Resen med sin mor, i Vinde med sin far. Hans forældre blev skilt, da han var 4 år gammel, og han har boet med sine 2 halvbrødre lige siden. Hans far hedder Flemming, hans mor hedder Leila, hans papfar hedder Mogens, og hans papmor hedder Annette. Han har 2 halvbrødre og 2 papsøskende. I fritiden der bruger han sin tid med sin familie og venner, og skal til at starte med springgymnastik igen. Så elsker jeg da fest i weekenderne. Her har vi Birgitte Nedergaard Jensen. Hun bor i Roslev med hendes far Lars Ulrik, hendes mor Ina og hendes lillebror Peter. Og ikke længere hendes storesøster Rikke, da hun er flyttet hjemmefra. Hun bor også med sin hund Kvik, og hendes fritid kan hun godt lide at hygge sig med vennerne og veninderne. Goddag, det her er Anders Sejbjerg Andersen. Anders han bor i Skive på en lille vej, der hedder Himmersvej. Anders han har 2 brødre, Jens og Bertel, og så har han en mor og en far, som hedder Mette og Thomas. I hans fritid går han til fodbold ude i Hem sammen med mig. Vi spiller CS6-bold. Det er sgu meget hyggeligt. Anders han har været på efterskole i 9. hvor han har gået på Bjergsnes. Og i stedet for at tage 10 år, så har han været i Åben Rå på et tysk gymnasie. Ja, Christensen. Hun har en mor, der hedder Hanne, en far, der hedder Torben, 2 søstre ved navn Nana og Signe. Hun elsker svømning, og ellers så arbejder hun på lavkagehuset, som hun elsker kagerne i. Det her, det er Frederikke Levdal Eriksen. Og hun bor i Skive, Skovbakken. Og så sammen med sin mor, Leila, og sin far Henrik, og sin lillebror Nikolaj. Og de hygger sig bare rigtig meget. Og så i sin fritid, så spiller hun volleyball, og det er hun bare mega god til.
Og så er hun sammen med sine venner og hygger sig, og så ser hun bare pissegodt ud. Ej, Hun hedder Clara Sofia Nørgaard Madsen. Hun er 16 år gammel. Hun bor i Vinde i Skive. Hun har en mor og en far og en lille søster, som hedder Karoline. I hendes fritid så kan hun godt lide at være sammen med hendes familie og venner, og så er hun gymnastiktræner. Hun hedder Cecilie Krog. Hun er 16 år og bor i Skive i Ræsen og Vinde. Hun har en mor og en far og 2 store brødre. I sin fritid der spiller hun guitar, og så er hun lige begyndt at styrketræne. Det her, det er Annika. Hun er 17 år gammel, og hun bor i Skive med hendes mor, far, lillesøster og lillebror. I hendes fritid der går hun til showdance, og sidste år der var hun udvekslingsstudent i USA. Det her er Nicoline Isabel Lindner. Hun er 16 år og bor i Skive. Hun bor med hendes mor, storebror og storsøster. Hun har gået til volleyball og arbejdet i Fætter BR. Det her, det er Emil Malerkjær. 16 år gammel, bor i Skive sammen med sin mor og far og hans søster, som er taget til Australien i 4 måneder. I fritiden der bruger han tid med sin familie, sine venner, og så dyrker han meget sport, og så lever han livet i weekenden. Det er det Kasper. Han bor i Lem. Han har en far, der hedder Brian, og en mor, der hedder Gitte, og han har en storebror, der hedder Niklas. Og i hans fritid spiller han fodbold for Team Spøtrup. Det er det Anders. Han bor i Skive. Han har en mor, der hedder Tina, og en far, der hedder Lars, og en lillebror, der hedder Jens. Og så spiller han for... Det her, det er Sebastian Rosenberg Højland, og han bor ude i Ræsen med sin mor Lene og sin papfar Ture og sin søde hund Enzo. Og så har han 3 brødre, der er flyttet hjemmefra. De hedder Mikkel, Thomas og Rasmus. Og så har han en far, der hedder Benny, og en papmor, der hedder Marianne. Og i hans fritid, der spiller han masser af håndbold.